Yes, så cykler du ud til Odense Å med hele oppakningen der. Det er så på, hvis I kan se her. Og det har jeg gjort, fordi jeg skulle prøve den her skumbil. Så det er meget opstrøms, det er ude forbi fangen og længere derude af. Og så skal jeg ellers bare gå opstrøms og fiske ud af her. Det blæser lidt. Og jeg er ikke den bedste kaster, så nu må vi se, om det kan lade sig gøre. Men ellers har jeg også spændestang med. Så nu må vi se, og jeg håber, I får lov at se en fisk senere. Hej. Så jeg har lige gået og fisket lidt her med skumbilen lidt her. Skumbilen her, ikke? Men det er sgu ikke det nemmeste, når man ikke er vant til at fiske på den måde. Altså lige nu, der er faktisk ikke ret meget fart på strømmen, men alligevel, så skal den der skumbil, den skal jo trækkes rimelig hurtigt ind. Og så øve, som sagt, har jeg altså ikke med det flus der. Så det er jo lige en øvelse i sig selv, at man skal til at trække den her skumbil så hurtigt ind. Eller fluse. Altså, det er svært at lave den rille der på vandet, som Daniel gør. Og det er jo så, fordi jeg åbenbart trækker for langsomt ind i forhold til strømmen, jo. Eller den synker. Se, der kommer noget der. Yes, så vil jeg lige prøve at strække lige her. Der er godt nok stadigvæk mudder herude ved markerne rundt omkring. Det er der sgu godt nok. Det er der sgu godt nok. Og de kører der herude, de hedder med godt nok nysgerrige. Hvor hulen der. Men altså, jeg faldt sgu lige før. Og det er nogle af de der mudderhuller, som de der kører der ikke over i. Så lige så synker man sgu bare ned. Der skal man sgu helst ikke ligge der, hvor du vil. Han er ikke til at komme op igen. Når man først synker ned der, så er der altså ikke nemt at komme op. Og så er det sgu ikke nemt at komme op. Så nu står jeg faktisk lige læge her. Lige læge for alt det her. Så der er faktisk ikke vindstille. Så er det lidt nemmere for mig at kaste i hvert fald. Men altså, der skal godt nok trækkes hurtigt. Og så står jeg her med al mit oppakning her. Det er altså ikke nemt. Synes jeg. Det er ikke nemt. Nu kommer der sgu lige vindprup der. Det kan sgu ikke passe, at der ikke er nogen fisk herude. Det kan sgu ikke passe, at der ikke er nogen fisk herude. Det kan ikke passe. Og med alt det gåden igennem mudder og alt muligt, så håber jeg godt nok, at det lykkes mig at fange en fisk. Der er sgu nogle steder der kan man faktisk næsten ikke komme igennem på det her. Ja, for det er så meget mudder efter, og de kører, der er gået, eller det vil sige, at ikke kørende skyld, der er mudder, men det er i hvert fald gået i. Og så kommer der åbenbart noget vand fra markerne og fra de forskellige udløb og lignende, som så gør nogle af områderne meget oversvømmet, kan man sige, stadigvæk. Og nogle steder kan man gå, og andre steder der er del med. Der skal man passe på og se, når man er alene der. Man skal nødt til at sætte fast i leden, mudderhul ikke kunne komme op af igen. Jeg var jo omkring 114 kilo eller lignende der, så jeg er ikke bare lige så ingen man lige river op igen. Det er jeg sgu ikke. Så jeg må lige se, hvad vej jeg kan komme tilbage igen. Det var lidt besværligt at komme videre her, ikke? Så fundet mig et stræk nu her. Og det lige kan jeg så gøre. Og så om lidt igen. Der skal jeg igennem noget mudderpøl derovre igen, kan jeg se. Men der er gudskelov ikke nogen køer på det. Når de der store køer i flok der, så man
ved sgu aldrig, hvad de kan finde på, så jeg går sgu ikke ind imellem en stor flok der. Ind imellem dem. Det gør jeg sgu ikke, hvis jeg kan undgå det i hvert fald. Det gør. Nej, det gør jeg sgu ikke, hvis jeg kan undgå det. Så han bevæger sig lidt derhen over der med nogle små riller i vandet. Og om det er godt nok, det ved jeg sgu ikke. Jeg har jo aldrig sådan fisket skumbild. Det hele taget eller tørfiskeri, det har jeg faktisk ikke gjort så meget i. Og jeg vil ikke betegne mig selv som værende ihærdig fluefisker. Jeg har haft med nogle gange, og jeg har fanget nogle fisk og sådan noget. Men jeg har fisket med den en del gange. Det er mange år siden. Og det var ikke den her klasse 4, det var en 7-8. Som jeg selvfølgelig også stadig har, men nu fik jeg den her gave her. Ja, det er sgu lidt ufremkommeligt der, det går nok. Må du under støvhegn og af med alle oppakninger. For det er simpelthen så meget dybe mudderhuller. Det der, hvor køerne har gået. Hvis du først svømmer ned i det her med min 115 kilo, kraften ikke kommer op igen. Så jeg går lidt for at skal have den samme vej hjem. Og skulle jeg blive nødt til at ud og finde en anden vej, så gå i vejen langs den i stedet. Det kan godt sætte, så gå igennem lidt der igen. Så jeg har egentlig lidt tænkt på, om der kunne stå inden her lidt i det stille vand. Og rundt i så et sving her. Så her er der en meget smal passage her. Det hænger garanteret der ved at forsøge. Ja, men så vil jeg prøve at tage her i stedet måske. Gør det selvfølgelig lidt sværere, hvis man ikke er superkaster. Men ja, det er stadig sjovt at se, når fisken lige pludselig er der. Så har jeg nu ved mig ind her kamera. Selvfølgelig. Jeg er sikker på, at der lige kommer en fisk op og to. Det er visuelt, der er det altså sjovt med det skumbild, jeg synes. Jeg skal sige, at jeg har heller ikke set noget som helst. Ikke en del af det her. Ja. Jeg får mere at gå mig igennem alt sådan noget mudder. Halleluja. Med nogle ordentligt dybe huller en gang imellem. Støvlerne glider, og jeg er også falden. Så nu må jeg se, at jeg kan finde ud et eller andet sted til en vej. Så må jeg gå en lang omvej for at komme tilbage til cyklen, tror jeg. Fordi jeg skal fandme ikke tilbage igennem alt det cirkus her. Jeg er ikke sikkert undgå det. Det er helt sikkert. Også fordi man ved sgu ikke der, hvor man træder. Jamen, hvor dybt er der så? Ja. Der er nogle ordentlige huller rundt omkring. Men jeg håber ikke, det stopper her. Jeg ikke kan komme over. Og den må gå længere i arbejde. Jeg håber lidt på, at jeg kan komme den vej der. Ud til et eller andet vej. Så jeg må se af. Ja, der er en vej derude. Jeg skal nok hele vejen rundt der, nede der, og så må vi se, om der er støvhegner, så jeg ender med ikke kan komme igennem. Ja. Det giver godt på tællapparatet, det her. For fanden, hvor jeg har det varmt med. Vi vader så fuld oppakning med tasker og batteri og lort og møg. Hold nu kæft, mand, det er varmt. Der var sgu lige stadigvæk for meget sumpet og muddret mange steder. Så jeg kæmpede mig fra plads til plads, kan man sige. Fordi så var der lige et lille stykke, hvor man kunne fiske der, hvor det ikke var så galt, og så kom der ellers bare
totalt mudret sump, hvor man sank ned, og meget ubehageligt at gå i. Især når man lige pludselig synker ned og ikke kan få foden op igen. Og står der og prøver at holde balancen, så er det ikke sjovt. Slet ikke, når man er helt alene. Så, og noget andet, hvis man har haft en makker med, ikke? Som hele tiden lige kunne have trukket en op, og heller vi kunne have trukket en anden op. Så bilerne kører derude. Håber, at delmæk kan komme over, hvis der er støvhånd derude, og det er der garanteret jo. Jeg håber ikke, der er. Og så går jeg ellers langs vejen. Det er en omvej sikkert, men jeg skal ikke igennem det cirkus der igen. Fanden, mit ben de syrer, og jeg skal lige cykle 15 km hjemme også jo. Så det er fuglen der. Men det er en fin oplevelse, man får herude i naturen. Jeg kan ikke engang høre bilerne derovre. Så på den måde der er det jo bare skønt. Så samlet, der har jeg måske fisket en time. Resten, det har jeg gået. så ja, vi må se, om jeg kører ud til Åhytten her på torsdag. I morgen kører jeg garanteret ud til kysten onsdag. Og der fangede jeg jo sidst onsdag 2 ørder ude ved kysten. Så det kører jeg nok i morgen. Når min kone kommer hjem med bilen 5:30, så kører jeg lige 3 timer til kysten. Så jeg må videre. Jeg har godt mit liv i et bus der, når jeg går og ser fuglene. Der er mange af de små der. Ja, hvor det siger. Det er sådan nogle oplevelser her. Et er at fange fisk, det er fedt. Men at komme gående herude og lige før der så var også for at være en fasan, der løb ind over marken. Ikke? Men det er måske 70% af det her fisk. For mit vedkommende i hvert fald. Det at komme ud og få de her oplevelser. Det lader min Duracell-batteri op. Så det er dejligt. Nu er bilen lige derovre, kan jeg se. Her er der håb forude. Så bliver det nok lidt nemmere at gå, og så skal jeg ellers bare om der. Der skal sgu nok være en 2-3 kilometer, hvis det kan gøre det. Det tror jeg. Der er garanteret mellem 2 og 3 kilometer til cyklen. Så lige 15 hjemme på cyklen, men det er en elcykel, så selvom der er trailer på, så går det sgu fint. Ja, jeg må videre. Sådan. Så kommer jeg tilbage til cyklen. Prøv lige at se, hvor jeg driver på her. Fanden, mand. Jeg har der været på, kan jeg så sige. Det bliver nok ikke mindre hot af her. Cykle hjem på cyklen de næste 15 km med alt oppakning der. Fanden er glad for den elcykel, jeg har der. Så er jeg glad for, det lufter sådan. Nå, det blev ikke til nogen fisk i dag. Men det skal ikke stoppe mig. Så jeg tror på torsdag, der prøver jeg at køre ud til Åhytten. Se om det er til at bevæge sig rundt på de marker, eller om det også er for sumpet der. Så i morgen til at skulle ud til kysten eller andet sted, tror jeg. Afhængig af vingen. Så nu skal jeg lige have en lille tår kaffe, og så skal jeg pakke cyklen. Og så skal jeg ellers derudad, så hej, tak for i dag.